Jeg hedder Maiken. Jeg er 14 år gammel. Bliver 15 til maj. Jeg bor her i Vejen i Sydjylland, og her bor jeg med begge mine forældre. Jeg har også 2 storebrødre, men de er dog flyttet hjemmefra. Så nu bor den ene i Aarhus, og den anden bor i Odense. I min fritid der går jeg til bueskydning, og jeg træner op i idrætscenteret, og så går jeg selvfølgelig også til teater. Udover det, så er jeg ung arbejder i en butik og ude i en virksomhed. Her arbejder jeg 3 gange i ugen. Jeg har gået til teater i 4 år nu, og jeg er lige startet på mit 5. Jeg har ofte spillet de lidt større roller til teater, og i skolekomedien der spillede jeg fru Basse i Bølle Bob. I sommerferien der var jeg en uge på Vostrup Efterskole, hvor jeg lærte en del om impulser og teater, og der fik jeg i hvert fald en masse erfaring. Her i efteråret er jeg startet til noget filmskuespil, som er lidt en anden form for den skuespil, som jeg plejer at spille, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg drømmer om og håber på at få lov til at spille med i en film, så jeg kan blive lidt udfordret. Jeg elsker at blive udfordret. Det får mig til at føle mig lidt stærkere. Jeg er god og hurtig til at lære udenad, og jeg sætter en ære i at gøre det bedste, jeg kan. Jeg håber, at jeg har fanget jeres interesse, så sig til, så kan vi mødes, og så kan jeg præsentere mig yderligere. Hej hej!